Freaky Ninja Sim præsenterer Arne Elfenben i The Ultimate Survival Challenge. Han elsker naturen og freden. Han overlever vildmarken. Han smider brænde på bålet. Og rister skumfiduser. Men ensomheden kender han ikke noget til. Er kærligheden derude et sted? Følg Arne. Og hotdogs. Når der lægges op til fiskeri. Med opture og nedture. Og når der kyldes brænde på bålet. Arne Elfenben på eventyr i The Ultimate Survival Challenge kommer snart på kanal Freaky Ninja Sim på YouTube.